kategori. Altså hun er en institution. Men ved du hvad, så skal vi snakke med hans praktiserende læge om at få en henvisning til RCT. Ja. Hun er beskeden, meget beskeden, når hun skal svare på, hvorfor hun har brugt 25 år af sit liv på at hjælpe flygtningebørn og deres familier til et bedre liv. Ja, det er da et godt spørgsmål, men det har jeg nok ikke kunne lade være med. Du taler med Sissi Buch fra Sundhedscenter Vollsmose. Sissi Buch er 54 år og uddannet sygeplejerske. Hun har netop haft 25 års jubilæum i Odense Kommune, eller måske rettere sagt i Vollsmose, hvor hun hjælper nogle af dem, der har det sværest. Mennesker, der er blevet forfulgt og udsat for tortur og krig. Altså, jeg møder kun søde og rare og ordentlige og velmenende mennesker, og det er jo egentlig utroligt dejligt. Så det i sig selv er jo meget givende. Og når man så sådan hen over tid kan se, at noget af det, der har været sat i værk for at hjælpe de forskellige, har hjulpet, så er det en utrolig glæde. Det er nok det, jeg får ud af det. I dag arbejder Sissi på Sundhedscenter Vollsmose i Egeparken, men det begyndte på Humlehaveskolen, hvor hun blev ansat som sundhedsplejerske i 82. Jeg mødte Sissi, da jeg var lærer her. Jeg tror ikke, jeg har været lærer mere end et par år. Jeg er ansat i 79. Så 2-3 år efter jeg blev ansat her, der mødte jeg Sissi første gang. Hun er sådan skolens nye sygeplejerske, altså sundhedsplejerske.